til Motorkontoret. I dag skal vi forsinke. Jeg har lovet at lave en film om forsinkning. Og det er faktisk noget, der interesserer mig lige siden jeg var barn og rendte rundt nede i Korsør og lavede knallert og små motorer og sådan noget. At jeg havde tit et behov for at ikke bare forsinke, men fornikle og forkrume og alt det der. Jeg har aldrig rigtig fundet ud af, hvordan man gjorde, men hvis jeg havde vidst, at det var så enkelt, som det er, så havde jeg godt nok have gjort det for længe siden. Fordi jeg har nemlig købt mig sådan en kit her, og det behøver man egentlig ikke. Man kan også lave sin egen forsinkningsvæske, men den her synes jeg virker godt. Jeg købte den på et svensk firma, som hedder GDS-butikken. Jeg får ikke betalt for at sige noget, men jeg synes faktisk, der er ret dårlig stil på det firma. De svarer ikke, når man maler til dem. Det irriterer mig simpelthen grænseløst. Men når det så er sagt, så de produkter, de har, de er altså gode nok, så der er ikke noget der. Men det meste af det her, det kan man købe på Amazon, man kan købe det på eBay, man kan købe det overalt. Man kan lave sin egen forsinkningsvæske. Jeg har nogle recepter på, eller hvad hedder det, recepter, opskrifter på hvordan man laver sådan noget væske der, men det har jeg ikke selv givet. Jeg har prøvet at lave med eddike, 12% eddikesprit kaldes det på svensker, og vand, lidt sukker, lidt salt. Og det virker fint til at forsinke, men det leder ikke strømmen lige så godt som det her gør. Så det tager lidt længere tid, og det bliver sådan lidt sort i det, så at man er nødt til at polere det efter, efter når man er færdig. Det behøver man ikke med den her, fordi det bliver blankt med det samme. Det eneste man kan behøve med det her, det er at man lige tager en stålbørste, model messing, lige sådan hen over det man har lagt zink på, så slipper man fra den her ligesom gule, det bliver sådan lidt gulagtigt, ligesom det der væske der her. Nå, jeg har pillet nogle ting frem, som jeg tænkte vi skal forsinke. Det er låg til en Brix og Stratum. Det er luftfilter. Det er faktisk et luftfilterhus. Og nu står jeg her og piller på det med mine fingre. Det skal man altså ikke gøre. Fordi hvis jeg sænker det her ned i forniklingsbad nu, eller forsinkningsbad, så kommer det til at blive pletter på det. Der hvor mine fedtede fingre, selvom mine fingre er rene, så vil der alligevel blive mærker. Jeg har fundet nogle skruer frem. Det er hjulbolte til en Stiga, tror jeg. Plankklipper. Det er lige meget hvad det er. Det er mest for eksempel skyld. Og så nogle skiver. Som jeg simpelthen bare har sat sådan en børge i. En lille fiskekrog. Og det skal vi så sænke hernede. Selve dæmserne. Det er det om egentlig. Det glemte jeg at sige. Det her den sinkbolt. Eller sink anode. Jeg hopper alle de her fremmede over, fordi hvis en idiot som jeg kan finde ud af at forsinke, så kan alle finde ud af det her. Så vi dropper det der med det fine sprog, og så siger den her børge her, det er sådan en sinkbørge. Den smider vi ned i det her væske, først væske ned i, selvfølgelig også den børge ned i der. Og så den her, eller de her, det er vores minuspoler. Den kobler vi så til minus dernede på labaggregatet lab. For øvrigt, det her, det kan man købe på Amazon, eBay, overalt, og ikke særlig dyrt, heller ikke særlig kraftigt, men til det her er det fint nok. Her lægger man så, og så kobler man alle sine dimser til, sådan der. Og så sætter man strøm til, og så kører man. Og det er usædvanligt enkelt. Det man skal huske, inden man begynder, det er at få fundet sine beskyttelsesbriller frem. De der. Og så nogle handsker. De her handsker kommer fra Amazon.se. Der findes jo masser. Der findes sikkert dem, der er bedre, for det her, de er virkelig, virkelig ikke gode her. Men det er de eneste, jeg har. Biltema laver derimod nogen, og det får jeg heller ikke betalt for at sige. De laver nogen, der er rigtig gode. De er tykkere i det, man kan genbruge dem. For jeg plejer, når jeg har brugt dem, så vender jeg dem lige vrangen ud på dem. Så når jeg skal bruge dem igen, så vender jeg vrangen ind, og så blæser jeg lige i dem, så man får blæst. Så det er lettere at få dem på. Nå. Så det her, den her væske her, den er ætsende. Så den skal man lige passe lidt på. Jeg har faktisk haft den allerede i den, uden nogle handsker eller noget, som jeg vidste ikke, noget ætsende. Jeg har ikke givet at kigge på den, og jeg kunne ikke mærke noget. Men jeg tror, det er stærkt alkalisk eller sådan et eller andet, så det er nok det, der er bekymringen. Men nu har jeg ikke tænkt mig at drikke det, eller på anden måde.
hælde det i øjnene eller noget. Altså, nu skal vi forsinke. Jeg hælder det der op i dag. Det, som står herovre, det er mit vandkar. Det er der, hvor jeg skyller det. Og der har jeg faktisk sat det op, og der er en tanke bag ved det hele. Lap den her transformator eller strømforsyningen. Der, bad her, skylle her. Så slipper jeg for, fordi der har gjort flere gange, så løfter jeg det her, trækker det hen, og så den her stået i midten, så jeg drøbber ned i den her. Og det tror jeg ikke er så godt her. Så det, jeg får fyldt det her op, og så forbereder vi, og så går vi i gang og fornikle, fordi så er vi faktisk næsten færdige. Inden vi begynder, så vil jeg lige påtale, at de dimser, som man skal sænke ned i sit bad her, de skal være rene. De skal være rene for rust, de skal være rene for fedt, og de skal simpelthen bare være rene her. Hvis ikke de er det, så får man det resultat, som der er her. Jeg ved ikke, om man kan se det der, men den har ligesom det skaller af. Og det her var en af de første ting, jeg prøvede at få sænke. Jeg smed det bare ned i, og så tænkte jeg, nu ser jeg, hvad der sker. Så jeg bruger lidt bremserengøring til lige at spraye på her, for at få fedtfinger og andet væk. Jeg sætter dem på pinden først, og så sprayer jeg bagefter. Der står ikke sprayer ind og hjem, det tager jo evigheder. Sætter jeg dem på de her pinde her, og så er det ellers bare til at fyre den af. Det er ikke svært endda. Eller hvad, har jeg glemt noget? Nej. Så vi skal lige have stillhed i det her bad, som man kan se ned i. Og så hænger jeg lige det her dæmser op her. Og så begynder vi. Sådan, så har jeg lige fået rundbarberet den ged. Jeg har hængt dem her op i sådan noget tråd. Det er sådan noget armeringstråd. Det er fordi den der kovertråd, den er ret dyr. Men det her virker lige så godt. Sådan, og så de der to labaner. Alting er nøje rengjort. Som sagt. Det skal hænge frit. Det må ikke røre sinkanoden. Den kan man sådan flytte lidt rundt på, lidt, hvis man har store ting i den ene, eller lad os sige et store eller et eller andet. Så kan man flytte den lidt nærmere den, så går det lidt hurtigere. Men vi lader den bare ligge der i midten cirka. Sådan der. Og så skal vi bare have noget strøm på. Så er maskineriet i gang. Selve den her børge her, den går fra 0 til 15 volt, og den skruer man bare op på max. Den her nede, det er jo spændingen, og så ved strømmen, den skruer jeg op på 147, og den kan gå helt op til 319. Jeg skruer den op til 150, det er 1,5 ampere, må det jo være, ja, det ved jeg ikke. Jeg plejer at sætte den på 150 cirka, når jeg har så meget i den, som jeg har nu. Så begynder der at boble, og hvis det bobler for meget, så skal man skrue den ned. Og hvis man har for lidt tryk på, så tager det simpelthen så lang tid her. Så at man skal finde sådan en gylden middelvej, men det finder man rimelig hurtigt. Jeg synes, at når jeg laver sådan nogle ting som det her, så synes jeg, at 150, det er ikke lige i overkanten. Hvis jeg kun laver de to her, så vil jeg sætte den på 100. Og så vil jeg bare gå ud og hente en kold bajer. Og så vil jeg gå og hygge mig med den. Under tiden, som det her står. Fordi der er jo ikke, det løber ikke nogen steder. Nu lader vi det stå her en times tid eller to. Og så ser vi, hvad der sker. Det første, der kommer til at ske, og man kan næsten allerede se det. Ja, det kan man. Kan du se dem? De begynder at blive sølvfarvede. Ja, det er så ikke sølv, det er zink. Og det er simpelthen fordi, at zinken den flytter sig fra plus til minus. Så det er faktisk ikke særlig svært. Plus på den børge der, zinkbånd på den. Den zink, den spreder sig ud til de ting, der har minus. Sådan er det. Nå, vi lader den stå et stykke tid. Sådan. Så er det færdigt.
Prøv lige at se. Det fede med den, du så dem jo ikke før. Nej. Den jeg taler til, det er min kone. Ser jeg fed ud i de her briller? Du er så sej. Og meget, meget sej. De var i total rustet, det var knap, jeg kunne få dem ud af hjulene. Og det kan man også godt se på dem, hvis man kigger lidt, fordi at man kan se, at de er virkelig hårde. Der er blevet gået til ståle, som man siger, da saltsyren tog rusten på dem. Men nu er de rustbeskyttede, og de er blanke. Hvis jeg tager dem op nu, eller, undskyld, nu blev det på svensk. Hvis jeg tager dem op nu og skyller dem af, så vil de få sådan en gulagtig kulør. Og det er den, man kan tage. Hvis man får det, så kan man lige tage det med en messingbørste eller sådan en Scotch Brite. Bare sådan en, som man har i køkkenet her. Bare lige at få det væk. Jeg skal lige have et par handsker på, og så tager vi det der op. Nå, så var det færdigt her. Jeg vil lige vise nogle ting, som jeg har forsinket. Det her er til den der jordfræser. Og det her er, det var den, jeg har mislykkes med. Jeg kan ikke huske, om jeg viste den. Men der har jeg ikke gjort forarbejde ordentligt, for jeg smed den jo bare ned i, som jeg fortalte dig. Man kan sagtens fornikle eller forsinke, selvom der er noget gummi i. Men hvis man noterer de her to, vi tager den her, hvis man noterer de to der, så kan man se, at den der, den er betydeligt mere hvid end den. Og det er noget oxid, der bliver, når man forsinket den. Så har jeg lige taget lidt autosol der, jeg ved ikke, om man kan se det, men vi kan prøve at tage et sted til på den. Hvis jeg sagde før, at man skulle bruge en Scotch Brite eller en stålbørst, så glem det. Jeg sagde forkert. Man lige sådan en gang autosol. Sådan der. Prøv lige at se. Simsalabim. Der har jeg selvfølgelig sådan en lille polermaskine, som jeg kan køre hen og slippe at stå slive for i hånden. Nå, det her, det giver et godt, en god rustbeskyttelse. Upsen. Og det giver et nicer look. Det ser federe ud, når man skruer noget sammen, og bolden ikke er rusten eller rødne. Så at, hvis jeg havde vidst, det var så enkelt med det her, så havde jeg gjort det her for 100 år siden her. Men det vidste jeg ikke, men nu ved jeg det. Så at, det er lidt som, når jeg købte min sådan, hvad hedder det, kantoverfræser. Det er sådan en, man laver kanter med på hylder og sådan noget. Siden jeg fik den, så er der ikke blevet lavet en eneste hylde i det her hus, der ikke har en kant. Fordi jeg synes simpelthen, er så fed. Det er lige sådan med det her. Jeg har ikke nogen metaldimser, der skal forsinkes eller forsinke sig. Fordi jeg har forsinket det hele. Det er, man skal måske bruge det med lidt omhu, hvad ved jeg. Hvis der er nogen af jer, der har lagt mærke til her til venstre. For det er en helt anden ting, fordi nu er vi færdige med det der forniklings... Eller forsinkning. Jeg bliver ved med at sige forniklings. Hjemmebryggeren. Ølbrygning.dk. Vi skal lave øl. Men ikke nu. Tager vi en anden dag. Kan jeg have det godt så længe. Ses. Er det malt fra Danmark? Hva? Er det malt fra Danmark? Jeg ved faktisk ikke, hvor malten kommer fra. Det er, men pakken er fra Danmark i hvert fald.
Det er sådan en lille pakke, jeg har aldrig brygget så let før. Det er 6 liter, tror jeg. Så det giver 4 øl. Så det, men det er sjovt at prøve her. Det kan jo være en god måde at komme i gang på. Men 4 liter øl, det gider jeg normalt set ikke at brygge. Det er altså ikke været besværet i min bog. Her. Men det bliver et senere problem. Det her, det synes jeg er gået rigtig godt, og det synes jeg, det kan man godt være bekendt der. Og når man vel har købt de her ting, så koster det jo ikke noget. Det koster en lille smule strøm at have den der gulv, men det er ikke ret meget, den trækker. Så at, hvis du synes, det er interessant, sæt gerne en tommelfinger op og sæt en abonner på kanalen. Og hvis du har nogle venner, som du tror er inde for det samme som dig, så sig det til dem. Fordi vi skal bruge nogle flere abonnenter. Jeg er ikke helt sikker på, hvad vi skal bruge dem til, men vi skal i hvert fald op i 1000, fordi når vi har fået 1000 abonnenter, så laver vi det der malerskole-halløj, som jeg har snakket om, hvor vi går simpelthen til Ståle med at lære sig at male med sprøjte, altså med tryklufter. Og det glæder jeg mig simpelthen så meget til, men jeg nægter at gøre det, hvis ikke vi har mindst 1000 følgere, fordi at der er så meget arbejde i at lave den skole der. Så det, der skal nogle flere følgere til her, eller abonnenter. Men det her, det er godt. Det er fedt. Fordi nu kan jeg skrue færdig med den der. Jeg står og kigger derovre forbi konen. Fordi derovre, der står en Brix Straton motor fra 1969. Lige gammel som dig. Ja. Den er fra 1969. Ja, det er helt utroligt. Jo, ja. men prøv at høre her. Ja. Det er den originale tændspol, der sidder på. Ja. Det er det originale... alle detaljer på den originale karburator, de originale skruer, det hele er fuldstændig original. Den er fra 1969. Den er original som du? Ja, den er original. Original. Ja. Original, det er vel. Det er lige meget. Det skal i hvert fald blive fedt, og de her dæmser, de skal skrues på den der år. Så nu kan jeg komme videre i det projekt, og nu skal jeg bare rydde op i det her. Og det kan man genbruge det her, det er bare at fylde det tilbage i flaskerne, og så fylde det der i, det var jo destilleret vand. Ja, så er der ikke så meget mere at snakke om. Kan I have det godt så længe, så ses vi snart igen. Og forhåbentligvis i en version, der ikke er så snottet som jeg. Fordi nu er jeg lidt træt af det her corona-snot. Så det var det hele. Kan I have det godt. Hej.